Tak fordi I har betroet mig at være ordstyrer her i formiddag og igen også i morgen formiddag. Jeg vil gøre mit yderste for, at I, der sidder her i salen, får maks udbytte af det, der foregår her på scenen, af de debatter, der skal være, de samtaler, de dialoger, vi skal have om nogle af de temaer, der er på årsmødet her. Og vi springer ud i det straks her. Som antydet af Michel, så er det klimahandledag i dag. Og vi skal her i formiddag kigge nærmere på, hvad den klimahandledag, hvad det er for en størrelse, hvad uge 17 er for en størrelse, hvad hele det her verdensmålsprojekt, hvad det er for en størrelse for de biblioteker, der er med. Det er jo rigtig mange biblioteker rundt omkring i landet, rigtig mange borgere, der er engageret i lokale projekter, og dem kommer I også til at møde her på scenen. Nogle af dem, nogle af de konkrete eksempler på, hvordan biblioteket kan være en form for facilitator mellem lokale borgere, lokale borgergrupper, og så det her kæmpe, kæmpe store verdensmålstema, som jo for mange af jer sikkert er en rimelig abstrakt størrelse. Det er det i hvert fald for mig. Men jeg vil starte med at byde velkommen til Rune Bostrup, som er direktør i Deltager Danmark, som sammen med Tænketanken Concito har lavet en hvidbog, omstilling på webben, og den vil du lige tage os en speedtur igennem, så vi alle sammen er helt med på, hvad den hvidbog den handler om, og hvad det er for nogle nedslagspunkter, der er i den, og så samler vi op på den i en samtale sammen med Nadia Gullestrup, som er forperson i Unge Klimarådet, når du har været igennem dine slides. Så værsgo og velkommen til dig. Tak skal du have, Kurt. Og tak for invitationen til at præsentere lidt her. Nu kan jeg se, at den allerede er skiftet ud fra kontrolrummet, så I får ikke forsiden. Jeg hedder Rune Bostrup, er til daglig direktør i Deltager Danmark, og som faktisk lige i går på vores årsmøde kunne erklære for verden, at vi også er fusioneret med Teknologirådet, så vi nu er 65 medarbejdere med ekspertise inden for borgerinddragelse og arbejder systematisk med at understøtte svære og komplekse samfundsforandringer på måder, hvor borgerne er med. Så det er sådan vores gebet, kan man sige. Det, jeg gerne vil tage igennem nu og her, det er kort at kigge lidt på, hvad er egentlig datagrundlaget for alt det med at sikre, at borgerne handler mere sammen på klimaet, og hvorfor er det vigtigt, og lidt i relation til, hvad bibliotekernes rolle kunne være til det. Og så vil jeg støtte mig lidt op af FN's klimapanel, der i deres sidste rapport pegede på tre centrale dimensioner af klimaforandring, som peger lidt med lys på, hvad er det egentlig, det nytter. Det er, at I og rigtig mange af jeres kollegaer ude på bibliotekerne for eksempel i aften samler borgere til at spise med hinanden og begynder at tage fat på noget af det med at ændre på normer og vaner i det daglige. Jeg ved, der er en 25-30 biblioteker, der har fællesmiddag i aften sammen med grønne nabofællesskaber og andre i anledning af klimahandledagen, så det er super flot. Men datagrundlaget først, og så nogle tre dimensioner, og så til slut to nøglebegreber, jeg vil give jer med og tænke med. Så det her det er fra Concito, som er den grønne tænketank i Danmark, og som peger på, hvad det er for nogle nøgleudfordringer, vi skal tage fat om. Så der er alt det, vi hører om, når vi taler om Danmarks 70% målsætning. Det er i høj grad noget, hvor vi vender os til at høre, at politikerne taler om energisystemer og det ene og det andet, men vi den her graf viser alt det, der er ude i den grønne der, det er alt det, der handler om vores forbrug. Og det, der er det centrale, er, at danskernes forbrug er stigende, og det i høj grad placerer sig uden for Danmarks grænser, og vi skal være meget bedre til systematisk at få gjort noget ved at bragt det ned. Vi kommer snart med nye tal fra Concito på vores forbrugsopgørelse, men hvis man ser sådan bredt, så fordeler det sig over de her felter. Så der er fællesforbrug, alt det, der kommer fra den offentlige sektor. Jeg driver biblioteker, hospitaler og andet. Så er der alt det, vi køber ind, ting og sager, fra de små bærbedukker til vores biler og andet. Vores fødevarer fylder meget godt op, kan I se, og så er der vores energiforbrug, servicekommunikation og så vores flyrejser som den sidste kategori. Så det er sådan en rough opdeling af det. Vi kan populært tale om bilen, boligen og bøffen, som de centrale ting, man skal være særlig opmærksom på, hvis man gerne vil hjælpe hinanden til at gøre noget ved det. Så det er sådan det grundlæggende datagrundlag, at vi kan se på en række af de her felter, at det faktisk ikke flytter sig ret meget, og i nogle af felterne har det flyttet sig i den gale retning. Så vi skal finde ud af, hvordan vi engagerer folk mere, og hvordan vi egentlig håndterer det. Og der er nogen, der siger, jamen det skal vi jo bare sørge for, at politikerne kan regulere mest muligt. Og så sidder politikerne og tænker, hvis vi går for langt i det, så er det jo ikke sikkert, at vi får valg næste gang. Og derfor peger IPCC på i deres seneste rapport, at vi skal tænke i tre dimensioner. Den ene er jo alt det med det strukturelle, de store strukturelle løsninger. Kig på vores institutioner, vores teknologi og vores infrastruktur osv. Det er super vigtigt. Men, siger de, vi skal faktisk også have to dimensioner mere med. Og det handler om individet på den ene side. Individet kan spille en afgørende rolle i sin egen husholdning, men dog ikke alene. Man skal også tænke samfundet ind og de sociale fællesskaber. Og vi har for at forsimple det lidt, taler vi om hverdagsfællesskaberne.
Så vi skal langt bedre, vi bliver langt bedre til at understøtte, at folk i de hverdagsfællesskaber, de indgår i, når de mødes på biblioteket, når de færdes i kirken, i, hvad hedder det, i sportsklubben eller på arbejde, finder måder at kunne handle med hinanden på. Fordi det vil være en forudsætning for, at vi også kan understøtte nogle af de mere strukturelle forandringer. Så jeg blev spurgt i radioen i morges, jamen det der, at der er noget 10.000 mennesker, der er aktive i dag, hvad nytter det egentlig, når vi er 5 millioner danskere? Og det er det første spæde skridt på rejsen mod en klimahandledag, som vi ikke er i tvivl om, bliver landsdækkende, og, eller som allerede er landsdækkende, men vil tage ved til i styrke, og hvor det grundlæggende løser en af de grundlæggende udfordringer i vores system, at politikerne, for butikkerne og så videre. Vi har svært ved at flytte os længere, end vælgerne og borgerne er med. Og derfor er det afgørende, og derfor har I en absolut nøglerolle i at kunne facilitere de samtaler, understøtte det vidensarbejde, der også skal ligge, den oplysningsprojekt, der ligger i at hjælpe danskerne i at påskynde videnskabens alvorlige signaler til os, og finde ud af, hvordan vi så danner mening, uanset om vi kommer fra Tønder, Gedser eller Indre By i København eller her i Odense. Og det er det, der er det afgørende ved at tænke i hverdagsfællesskaber. Og desværre er det lidt sådan, at vores politikere i dag ofte mødes af den her type af borgerinddragelse. Så det her er en sal i Kalundborg, hvor de havde fundet den udmærket idé i lyset af den grønne omstilling, og skulle have en vindmøllepark op ude for kysterne. Der kom en del borgere, der havde sommerhus i området, der ikke synes det var den bedste idé i verden. Og det er sådan lidt at se sådan et trafikuheld i slow motion. Og det paradoksale er, at borgerne generelt set synes, det er en rigtig god idé. Og det, vi skal være opmærksom på, er bare, at når det ender sådan her, så er det, fordi der er en systemfejl i beslutningskæden. Det er ikke, fordi folk er imod det. Det er, fordi de gerne vil tage sig alvorligt. De vil gerne inddrage sig. De vil gerne have et ord at skulle have sagt i forhold til, hvordan man kunne indpasse de forskellige hensyn. Så der, hvor man gør det grundigt, så kan man tage til Tønder for eksempel og møde lokale, ildsjæle i lokaludvalg i nogle af de områder, hvor der bliver stillet møller ud op. Der har de været med tidligt, og der får man at vente om. Og det skal vi også gøre på alle de øvrige dimensioner af den grønne omstilling. Og huske, at der fandtes ikke et bibliotek, før folk begyndte at tænke det, der er brug for. Der findes ikke en offentlig velfærdsydelse i dag, som ikke startede med, at der er nogle borgere, der sagde, vi har brug for at gøre et eller andet ved det her. Hvordan kan vi gøre det? Og vi er faktisk et land, der er bygget af folk, der samles i haller her og siger, hvad kan vi finde på? Og hvad kan vi gøre sammen? Og nu er det alt for ofte, at folk dukker op for at sige nej til ting, og det skal vi være vendt om. Og det er samtidig også en korrektion, det jeg kommer med til jer, i forhold til noget af det, som vi ellers ofte tror, at teknologien kan redde os. Det her billede er en bil, som på mange måder vinder stærkt frem, og det er en meget stort positivt bidrag til, at vi får dekarboniseret, som det hedder, vores infrastruktur. Altså, at vi går væk fra fossile biler. Det er selvfølgelig vigtigt. Men spørgsmålet er, hvad er det egentlig, der driver det her? Det interessante er, at mange vil antage, tror jeg, hvis jeg spurgte jer ud, at det nok er folks holdninger og pengepunkter, der er det mest afgørende for, om de skifter til en elbil næste gang, de skal købe en ny bil eller ej. Det interessante er, at det bare ikke er tilfældet. Det er faktisk kulturen, og det er relationerne, der er det afgørende. Så vi kan bruge sådan et gammelt mundhæld fra den amerikanske valgkamp for mange år siden og skrive lidt om og sige, it's the culture stupid. Det er i langt højere grad kulturen, der er drivende for, hvorvidt vi lykkes med den grønne omstilling eller ej. Teknologien kan vi slet ikke klare os uden, men ikke uden kulturelle forandringer af vores måde at tænke på og arbejde med hinanden på, så kan vi ikke lykkes med den grønne omstilling. Og derfor kan vi ikke overlade det til politikerne at løse det alene. Vi kan ikke overlade det til teknologien og sikre det, kommer glidende igennem. Og derfor skal vi have folk meget mere væk. Og det har så de to nøglebegreber, jeg kommer ind på her som afrunding, inden jeg skal debattere mere med Kurt og Nadia om et øjeblik. Det er at sige det ene, et naboskabseffekt. Så noget af det, der er interessant for forskningsstudier, det er, at sådan en bil der, som en Tesla eller andre fine elbiler, de spreder sig ikke nødvendigvis efter, hvor folk stemmer på nogle bestemte partier eller har nogle bestemte værdier. De spreder sig efter, hvor andre har gjort noget af det samme. Så vi kan se fra forskningen, I kan se de røde pletter her, det er der, hvor nogen er begyndt at købe biler, og så tænker andre, nå, nu har jeg prøvet naboen, så kan jeg måske også godt ture. Så det spreder sig geografisk efter, hvor vi bor og færdes. Og det er ret interessant, så det har faktisk ikke ret stor betydning, hvad folk mener. Det har rigtig stor betydning for, hvad deres nabo gør. Og det er grundlæggende en indsigt, vi skal arbejde langt mere med. Og det er jo klart, at hvis I kan spille en rolle i at facilitere de helt lokale dialoger blandt borgere, så har I også en virkelig, virkelig central rolle i den næste fase af omstillingen, som er det, vi beskriver med masser af forskningskilder i Hvidbogen. Og det har så også en måde at kunne
hvad kan man sige, hvad hedder det, overkomme en grundlæggende barriere, vi slås med i det her. Der er en gammel psykologisk term, der hedder tilskuereffekten. Nogle af jer har sikkert set nogle af de der dokumentarprogrammer, når man beskriver, hvorfor folk går forbi en gade, hvor en er faldet og ikke gør noget. Det kalder man tilskuereffekten. Folk kigger på det. Det er det, jeg definerer ved, at mange mennesker ser på et problem uden at handle. At ansvaret er svært at placere. At folk forventer, at andre folk nok gør noget. At man frygter en negativ respons, hvis jeg selv gør noget før andre. Eller man tænker, at folk som mig gør ikke noget, som det er delt af hint. Det er noget, der virker bekendt, når man tænker på en så kompleks og svær problemstilling som klimaomstilling. Hvem har egentlig ansvaret? Hvad nytter det, hvad jeg gør? Hvad gør min nabo? Hvad gør min kollega på min arbejdsplads osv.? Det er alle de barrierer, så hvis vi alene arbejder med en tilskuereffekt, så bliver vi passiviseret og kommer ikke til at kunne drive omstillingen med hinanden. Det vi skal gøre i stedet for er at tænke i en deltagereffekt. Og vi har et lille citat med i hvidbogen der også fra nogle forskere, der siger, folk reagerer ikke på en brand, fordi de ser røg. De hjælper, når de ser andre komme løbende med en spand med vand, som en måde at udtrykke nogle af de samme logikker i. Så deltagereffekten, det er den, der opstår, når folk selv bliver engageret, selv tager fat. Og det er det, vi kan se ligger bag, at nu 15.000 naboer er i gang landet over, eller at arbejdspladser også er i fuld gang med at begynde at gøre stadig flere og stadig mere effektfulde klimahandlinger med hinanden. Så afslutningsvis er det centrale spørgsmål, kan bibliotekerne i langt højere grad være en vært for den samtale? Vi har naturligvis taget kapitel med om folkeoplysning og bibliotekernes rolle i den grønne omstilling i vores hvidbog også, som I kan læse lidt mere om på klimahandledagen.dk, kan I finde hvidbogen også. Og det centrale for mig er jo selvfølgelig et rungende ja, og det er det, vi kan se gode eksempler på allerede. Og vi kan se, at det spreder sig landet over. Så gå ind på klimahandledagen der, og så brug dagen i dag på at drøfte med hinanden, hvordan er det, vi i langt højere kan udvikle de samtaler og udvikle bibliotekernes rolle, så I kan lykkes med at gøre noget af det, som kulturministeren også grundlæggende inviterer hele kulturfeltet til at være med til at løse nogle af samtidens store problemer. Der er evidens for, at det er nødvendigt, og der er et behov for at sikre, at vi så træner forandringsmusklerne sammen. Nu kommer Kurt randen op her, fordi mine 10 minutter er gået. Rune. Hvor mange af jer var med i Middelfart i efteråret til det møde, der handlede om verdensmålene her? Okay. De af jer, der var med der, I har hørt mig sige i Middelfart, at I klapper for dårligt. Og det gør I simpelthen også i den her sal. Det er sådan meget dansk. Det er sådan lidt vådt, klamt, som om der ligger et stykke sæbe. Sådan, og ikke rigtig kan finde ud af, om det skal være der eller ej. Så Rune, tusind tak for din gennemgang her. Og det kan jeg lige så godt vende jer til. Det er sådan, man klapper af folk, der lige offrer noget tid på det. Jeg faktisk godt lige gider stille op her sådan noget for to flasker dårlig rødvin, eller hvad fanden du nu får for det, ikke? Altså, det er, oversøgsk måske endda. Hvad for noget? Oversøgsk måske endda. Oversøgsk endda, ja. Det kan næsten ikke lige være. Nadja Gullestrup, kom herop på scenen også. Lad os prøve at tage fat i nogle af de pointer, hvis du går derover ved siden af Rune. Lad os prøve at tage fat i nogle af de pointer, som ligger i hvidbogen her, som ligger i det, du lige har fortalt os her, Nadja. Når du tænker for eksempel at få stillet spørgsmål også, hvad kan bibliotekernes rolle være i det her? Hvad tænker du så? Bibliotekerne, de kan spille en kæmpe rolle, når det kommer til den grønne omstilling. En af de ting, jeg i hvert fald lagde mærke til, da du viste en fin PowerPoint, var billedet af de mange mennesker. Fordi den ting, jeg i hvert fald lagde mærke til, var, at folkene lignede ikke helt mig. Det kan godt være, at de var rigtig unge af sind, men det var ikke lige folk på min aldersgruppe. Og det tror jeg er noget af det, som bibliotekerne kan være med til at skabe og gøre. De kan få folk til at mødes, der normalt ikke mødes. Og det tror jeg grundlæggende er det, der skal til i forhold til den grønne omstilling. Fordi hvis vi kun snakker med folk, der minder om os selv og vores naboer, så kommer vi ikke videre. Vi skal sørge for at nedbryde nogle af de barriere, der er, og mødes på tværs af generationer. Og her så spiller bibliotekerne en kæmpe rolle. I ved sikkert alle sammen, at 30 millioner årlige besøg er der på de danske folkebiblioteker. Det er et kæmpe potentiale i forhold til at demokratisere den viden, der er omkring den grønne omstilling, og gøre den tilgængelig til folk i et sprog, der er let at forstå. Det kunne I godt tænke at have den opbakning i Unge Klimarådet, kan jeg høre. Og have så mange, der flokkes der. Rune, den her klimahandledag, som der er lige præcis i dag, der Danmark spiser sammen i aften og sådan noget, prøv at sætte nogle flere ord på, hvilken forskel tror du overhovedet, den slags gør?
Jamen, hvis jeg skal blive sådan i forskning indledningsvis, så kan vi jo blive mere konkret efterfølgende, men der er et amerikansk studie, der viser, at 2/3 af amerikanerne går meget op i klimaet og er meget bekymret for det. Og hvis man så spørger, om jeg tror, det gælder der for deres fellow Americans, så siger de, at det nok kun gælder for 1/3. Og jeg vil tro, det er noget tilsvarende i en gennemsnitlig dansk provinsby eller by i det hele taget, at vi på den måde, som forskerne siger, lever i en falsk virkelighed, så folk går mere op i det. Vi kan se det på tværs af generationer, vi kan se det på tværs af faggrupper og geografi. Folk går ret meget op i det, men de ser ikke ret mange handle. Mm. Så betydningen af at lave synlige handlinger, de kan være små, de kan være store, det har utrolig stor betydning for at tydeliggøre over for hinanden, det her det er faktisk vigtigt, og det er faktisk så vigtigt, at det er noget, jeg vil bruge noget af min tid på. Mm. Og så er det ofte sådan, at folk skal finde en måde at komme i gang på, som et første lille skridt. Og når først de er i gang med det, og har etableret en vane eller en samtale med hinanden om, at det her det kan gøre noget, så er det, har det med at tage fat. Og det kan vi se på tværs af kulturforandringer i hele vores samfund, at det er sådan, det starter. I bruger i Hvidbogen her, der bruger I udtrykket, at danskerne søger efter grønne handlemuligheder. Ja. Og det er baseret på, som du siger, nogle af de undersøgelser, ja, der ligger bag Hvidbogen her. Ja. Men hvis nu nogen tænker, hvorfor skulle det lige være en biblioteksopgave? Hvorfor kunne det ikke være alle mulige andre, der skulle tage den opgave? Jamen, man kan jo tage en positiv og en mere, hvad kan man sige, kritisk indgang til det. Den kritiske vil jo sige, at nu bibliotekerne slås jo lidt for deres rolle i vores samfund i dag. Mm. Det har jeg jo talt med mange bibliotekschefer og biblioteksmedarbejdere over de senere år om. Hvad er det egentlig, der er vores rolle i en tid, hvor ting digitaliseres og bogen er udfordret? Vi kan se, at folk læser mindre. Så hvordan er det, at vi finder en rolle for at facilitere og få flere med? Man har jo nu i dag på bibliotekerne folk, der arbejder systematisk med publikumudvikling og tilsvarende nøgleord for at finde ud af, hvad er vores nye rolle ind i det her nye landskab, hvor at, hvad kan man sige, medieforbrug ændrer sig, og hvor fortællinger har nogle helt andre formater og også fylder meget på Netflix og tager vores tid. Så der er en lang række udfordringer, hvor det at mødes, det at bringe folk sammen, har en meget, meget vigtig faktor. Så når Danmark spiser sammen i aften på en række biblioteker, så er det en måde at modvirke ensomhed, og det er en måde at facilitere en vidensopbygning, som oftest for rigtig mange ikke handler om at læse en hvidbog fra en tænketank og fra en organisation som os, men handler om at finde folk, der ligner dem selv, de kan være i samtale med. Mm. Så alle de her forandringer kan vi påskynde som mennesker, hvis vi er i samtale med andre. Så det at facilitere den samtale og understøtte, være en slags gartner for de fællesskaber, der kan vokse frem, tror jeg har to stor betydning. Ja. Og der kan man sige, der er klimahandledagen, det er bare sådan en af mange eksempler på noget, som biblioteker i virkeligheden ville kunne bruges til at være en del af. Ja. Der er jo rigtig mange, der har lavet verdensmålsfestivaler med en vis succes. Og jeg tror, det der er udfordringen, kan vi se for mange biblioteker, er at tage et skridt videre, hvor man faktisk understøtter handlefællesskaber, eller mere kontinuert, hvad kan man sige, kan fungere som en gartner, der så frø, og kan pleje de fællesskaber, der kan vokse frem. Det er en lidt ny rolle, som vi også understøtter gennem uddannelse, at bibliotekerne arbejder med. Og det oplever vi kan skabe en udvikling af biblioteksrummet, og også en oplevelse af, at altså, kommunerne har jo, alle kommuner i dag er ved at lave eller har allerede klimaplaner. Mm. Så det er også en måde at kunne spille sig ind på den bane i forhold til nogle af de, hvad kan man sige, aktører, der er vigtige for bibliotekerne i forhold til finansiering, og i forhold til at kunne finde en plads også i det kommunale landskab. Mm. Nadia, du har været lidt inde på det der med, at det er et sted, hvor man kan mødes, det er et sted, hvor man kan være sammen. Kan man se bibliotekerne, nu taler vi ikke bare i forhold til klimahandledag, men kan man se bibliotekerne som, hvad skal man sige, et modsvar, et alternativ til meget af den offentlige samtale, og jeg siger bevidst samtale i gåseøjne, som foregår på nettet for eksempel, hvor vi jo ikke møder hinanden, men taler med hinanden ud i et eller andet rum, og det foregår ikke altid særlig pænt, skulle jeg lige sige. Er det der, du kan se, at man måske faktisk kunne sparke bibliotekerne ind som et alternativ til den offentlige samtale? Det er næsten et ledende spørgsmål. Det er et meget ledende spørgsmål, ja. Det skal man stille en gang imellem. Det tror jeg helt sikkert, at vi kan. Det er klart, en af de ting, der bekymrer mig rigtig meget, er, når man ser polarisering online, hvor vi også ser rigtig mange unge mennesker, som ikke tør gå ind i den offentlige debat, om det handler om vindmøller i baghaven, eller hvorvidt man skal have kød til eller fra, hvilket jeg kan høre, at I gerne vil have. De ting skal vi ligesom også kunne have en samtale om. Når blev du overrasket, at du hørte det der med kødet her? Nej, men jeg synes faktisk, det er ret fedt, at det er tilvalg i stedet for, at det ligesom bare er standard. Jeg plejer altid at glemme at tilmelde mig som vegetar, og så får jeg spist alt for mange kød. Jeg bliver faktisk lige lidt nysgerrig. Hvor mange er det, der har valgt kød til? Altså, det er jo ikke forbudt, så det er jo ikke sådan, man skal have dårlig samvittighed. Så, nej, det er jo virkelig ikke ret mange.
Og jeg tror, en af de ting, der måske også kunne være med til at ændre det, er også samtalen på tværs af folk, der ikke minder om hinanden. Hvis min mormor havde siddet, der havde hun også rakt hånden op. Men når jeg kom på besøg i Nordjylland, så er hun en af dem, der tager biblioteket og låner en vegetar-kogebog, og bruger den til at finde ud af, jamen hov, hvad kan vi så lave? Og delen omkring det der med at låne bøger, synes jeg egentlig også har brug for en lidt sådan der... at vi får snakket mere om det i forhold til den grønne omstilling. Fordi nu snakker vi meget om alle de add-ons, der er, som bibliotekerne også kan gøre. Men det der med at snakke om deleøkonomi, og det faktisk at låne bøger, faktisk også er en god ting for den grønne omstilling i sig selv, synes jeg også er en af de ting, der er værd at snakke om. Jeg tror, det første bekendtskab, jeg har stiftet med deleøkonomi, var, da jeg som 8-årig har brugt rigtig mange fredage og mandage og alle ugens dage på Ballerup Bibliotek med at læse alverdens bøger, sådan som mine forældre alligevel også slap for at købe en masse andre bøger. Og denne her kultur- og vanetænkning med, at det er okay at dele ting, tror jeg, at bibliotekerne kan være med til at skubbe på for, sådan så folk vender sig til, at de ikke behøver at have deres egen bog, men måske også vender sig til, at man egentlig også kan dele andre ting ud over det. Og det spiller en stor forskel for den grønne omstilling, fordi som Rune viste før, så fylder ting og sager 4,5 tons ud af de 17 ton, som den årlige dansker udleder. Så ved at dele mere, kan vi gøre en stor forskel. Rune, ja, man må gerne klappe undervejs. Rune, i din drømmeverden er biblioteket så et deleøkonomisted, der ikke bare er deleøkonomi på bøger, film, musik og hvad der ellers sådan traditionelt nogle steder også plakater, kunst og sådan noget, som jo har været de sådan traditionelle varer på bibliotekets hylder, men måske også der jeg kan gå hen og låne en græsslåmaskine næste lørdag. Ja, eller få repareret nogle af dem, man har i forvejen, og det kan man jo faktisk. Så noget af den drømmeverden findes. De der repair-caféer, der dukker op. Ja, det findes. Ja. Bibliotekerne er i fuld gang. Det er simpelthen så inspirerende at følge. Ja. I forhold til min barndom, hvor det var fint at komme der, men også lidt støv, så er det jo en vildt fascinerende... Der lugtede faktisk lidt. Nej, jeg var der jo med en masse andre børn, typisk på børn. Jeg siger bare, jeg har været bogopsætter på Ballerup Bibliotek, apropos, der lugtede. Ja. Nej, jeg vil bare sige, at der er jo i gang med den udvikling, er i fuld gang, og det er ret inspirerende at følge meget den innovation, der sker med udgangspunkt i bibliotekernes arbejde på det her felt. Og det er jo den type af forandring, og det er jo sådan en menneskelig kollektiv og ret gradvis erkendelsesproces for os. Hvad er det egentlig for et problem, vi er ved at løse? Mm. Og lige nu er det som om, at vi er ved at løse et innovationsproblem, der handler om, at vi bare skal have ny teknologi ud at gå, så bliver alting godt. Og det, som bibliotekerne godt ved som vidensformidlere, det er jo, at det er et dybere problem. Altså, det er jo væsentligt dybere. Det handler om vores værdier og vores forståelse af, hvad er det egentlig, der udgør det gode liv? Og hvordan kan vi være sammen på en klode, hvor vi ikke kan blive ved med bare at vokse og vokse og vokse? Mm. Og det er et helt andet type af problem, som kræver en anden type af samtale. Og den vil folk gerne være med i, hvis de er i en samtale på et oplyst grundlag af folk, der respekterer dem. Og det er det, vi skal erkende i alt det her. Det er oplysning. Altså det er tilbage til rødderne, Hal Koch og Grundtvig osv. Og så er det at se bibliotekernes rolle i at formidle en erkendelses- og dannelsesrejse for os alle sammen kollektivt. Og det skal helst ske i samtale, fordi så kan vi være med alle sammen. Og så kan vi have forskellige ståsteder. Nogle vil holde fast i deres bøf og kan vælge nogle andre ting fra og så videre. Så det er vigtigt, at vi alle kan finde en vej ind i det, og det viser vi også i Hvidbogen med vores segmentanalyse. Alle har sådan set enten et latent eller et nogenlunde velfungerende sprog for, hvad det er for dem at gøre noget ved klimaet. Og alle leder efter handlemuligheder, som du også spurgte mig til før. Så det gælder om at hjælpe folk ind i nogle samtaler, der kan tage udgangspunkt i vores egne værdier og den vej rundt blive klogere sammen. Og så sørg for, at Nadja og nogle af hendes ligesindede fra Unge Klimaråd dukker op til nogle af de samtaler, fordi det er så inspirerende for rigtig mange at mærke gennem Nadja og andre unges engagement. Vores egne børn har jo opdraget os forældre mere end mange af os andre. Ikke? Hvis vi nu ser bort fra, hvad der kan være af lovgivningsmæssige rammer, økonomiske rammer osv., osv., er der slet ingen grænser for, hvad man kan forestille sig et bibliotek favne? Jo, vi skal ikke have... Du har lov til at tænke helt frit ud af boksen som bruger. Ja, altså jeg vil sige, der er også nogle andre opgaver. Det er jo ikke, fordi vi skal have en vindmølle i et bibliotek. Man kan måske have snakket omkring vindmøllen i det, så selvfølgelig skal der også være nogle begrænsninger for det. Men jeg synes alligevel, at jeg gerne vil udfordre sådan præmissen om dit spørgsmål. Sådan, hvis vi ser væk fra økonomien og de lovgivningsmæssige rammer. Det er jo lige netop de ting... Det er bare, fordi der kommer nogen her senere, som vil sige, at det er simpelthen det handler om. Det er rammerne. Klar, men hvis ikke vi snakker om rammerne og økonomien, når vi snakker om de ting, der skal ske i bibliotekerne, så kommer det ikke til at ske. Så kommer vi til at være alt for afhængige af, at der måske er nogle enkelte ressourcestærke, der har muligheden for virkelig at tage en forhold og gøre meget i bibliotekerne. Så vi skal netop sørge for, at de lovgivningsmæssige rammer er på plads, og at der bliver sat penge af til specifikke bæredygtige projekter, sådan så at det ikke bliver på bekostning af andre gode ting, at man laver grønne projekter. Men det er jo der, hvor vi...
Det har I også oplevet med jeres hvidbog. Altså der er jo hele tiden noget, der ramler ind i noget økonomi, der så gør, at noget, man gerne vil have til at lade sig gøre, ikke kan lade sig gøre. I morgen skal vi møde kulturminister Jakob Engel-Schmidt, og han havde jo en drøm om, at der skulle komme, hold nu fast, 1 milliard mere til kulturen i den finanslov, der blev vedtaget tidligere den her uge. Der er ret langt til den milliard, skulle jeg helt så sige, i det, der blev vedtaget. Ikke? Så der er jo hele tiden, altså, der kan godt være nogle store ønsker, der kan godt være nogle store visioner, men der er også en økonomisk virkelighed. Der er altid en finansminister over i den røde bygning på Christiansborg Slotsplads nummer 1, som siger, ja, det kan du godt glemme alt om, for det er der ikke råd til. Og så er der jo en økonomichef i kommunerne, ikke? Det er der, så jeg tror, jeg snakkede med en kommunaldirektør i går, som sagde, jamen de næste 10-15 år i kommunerne, det bliver ikke sjovt. Nej. Det bliver kun svære valg om prioriteringer, ja. Rekrutteringsudfordringer og finansieringsudfordringer. Og der gælder det om at gøre sig relevant og være mere offensiv, end jeg synes, man har formået at være. Og det betyder ikke, at man ikke er langt, men jeg tror, man kan spille sig endnu mere ind på den bane. Mm. Også som er jo en klar invitation for kultur. Men det er vel nemmere sagt end gjort? Altså, så jamen, jeg siger ikke, at det er nemt. Nej. Jeg siger bare, at det er et spørgsmål om, at det er det, der er opgaven. Ja. Så det er ikke, fordi det er nemt, men det er simpelthen, der er ikke andet for, fordi der bliver kun en svær kamp om midler, og i en tid, hvor at der er, hvad kan man sige, et spørgsmålstegn ved nogle af de grundlæggende funktioner, så er det jo det udviklingsarbejde, bibliotekerne er i fuld gang med, som man skal give endnu mere gas, tror jeg. Så virkelig at lægge sig i selen for at sørge for, at man tydeliggør for de aktører, som man er afhængig af i kommunerne især, at man har en relevans, kan spille ind i forhold til nogle af de bæredygtige udfordringer osv. Fordi det er rigtig svært for, altså i Helsingør Kommune, der sidder en klimamedarbejder, der skal implementere en klimaplan der, som har alle de rigtige komponenter, man jo ikke kommer ud at leve, medmindre det bliver båret også af folkelige fællesskaber. Der har, nu ved jeg ikke, hvor godt jeg kender ikke til bibliotekerne i Helsingør Kommune specifikt, men der er jo en kæmpe spillebane der, fordi sådan er det over hele landet, på nær nogle af de store kommuner, hvor man har ret store sekretariater til at også arbejde med klimaplaner, så er der virkelig stort behov for at finde hinanden og hjælpe hinanden på tværs af forvaltningen i forhold til noget af det her arbejde og bibliotekerne. Men igen, virkeligheden vil jo være i mange kommuner, når de skal have fat på næste års budget og næste års budget og næste års budget igen, at valget kan stå imellem og skære på bibliotekerne for eksempel, for at få råd til at få ældreplejen op i det gear, som den skal op i, og klare alle de ekstra opgaver, der ligger til. Det er jo fuldstændig rigtigt, negligerer jeg slet ikke, men når man så har biblioteker, der laver læseklubber mod ensomhed for de ældre, ja. Så kommer man jo ind på en spillebane, hvor man virkelig leverer noget ud fra verdensmålsidealer osv., om en bæredygtighedsdagsorden, der hænger sammen på tværs. Det har meget stor betydning for evnen til at mobilisere lokalsamfundets ressourcer, og det er jo grundlæggende også den vision, som politikerne, uanset at den ikke er så udbenet nu, formulerer med overgang fra velfærdsstat til velfærdssamfund, der har bibliotekerne også en kæmpe spillebane, fordi der er en anden mulighed for at kunne springe lokale fællesskaber i spil rundt om at understøtte, at der er ikke nogen, der sidder i min kommune i København, der er 11% af borgerne ensomme, de har for høj grad uenighed, og i andre kommuner er tallet endnu højere. Det er jo også en bane, som nogle biblioteker er gode til at spille sig ind på. Der tror jeg, en stor mulighed også ligger i at komme ind på nogle af de dagsordner, hvor byrådene kan se, gud, hvor er det dejligt, vi har bibliotekerne. Og det betyder ikke, at det så heller bliver nemt af den grund, men det er jo udviklings- og kulturarbejde også med medarbejdere, og træne dem i at kunne spille nogle nye andre roller, end bare, eller i gåsøjne, og sætte bøger på hylder. Ikke? Mm. Nadia, hvad er din, hvad skal man sige, dit indspil, din idé til de kommunalpolitikere, der sidder og netop slås med og skal få inderne til at nå sammen? Ja, jeg tror grundlæggende, at der er brug for endnu flere partnerskaber mellem forskellige dele af samfundet og biblioteket. Der er allerede blevet sat fokus på, at der sker en masse. Men eksempelvis, når vi i Unge Klimarådet arbejder på at have lokale Unge Klimaråd rundt omkring i kommunerne, i eksempelvis Furesø eller Aalborg, det er jo oplagt at lave ting sammen med dem, sådan så at man ligesom kan koble flere af tingene sammen, som vi snakkede om her. Og meget enige i pointerne omkring det der med, at sådan, jamen, lad os da slå flere fluer med et smæk i forhold til at få koblet nogle af de tematikker og arbejdsprojekter, som man allerede har med nogle andre ting omkring grøn omstilling, op på bibliotekerne. Og så hele det der med at sikre den brede folkelige opbakning af noget af det, jeg ser som fuldstændig essentielt i forhold til både den grønne omstilling og bibliotekerne fremadrettet. Fordi vi bliver nødt til også at få især folk fra min generation endnu mere med og inddraget i det, der sker på bibliotekerne, sådan, så vi sørger for, at folk ikke har helt lige så grå hår deroppe eller er unge, men at vi ligesom får flere til. Men måske også tænke I faktisk at få dem, der er grå i toppen, engageret og med i det her. Vi skal efter den pause, som vi kan nå til lige om lidt, der skal vi blandt andet møde nogle mennesker fra Viborg, ældre medborgere, som det hedder, som har det udgangspunkt at sige, jamen vi ældre, vi har sgu også ansvar for det her. Det kan ikke noget, man bare siger, at det er de unges problem, det er næste generations problem, det her.
Og de bruger blandt andet udtrykket, vi er den store bøf på savannen. Underforstået, det er os, der har noget, som vi skylder. Det er os, der har et ansvar for det her. Så der er måske faktisk en masse potentiale, vi slet ikke har opdaget derude, for at lave de der brobygninger. Og måske kan det være, at det ender med at spare nogle penge på nogle andre konti. Ja, det er jo grundlæggende sådan, at de penge, man ikke bruger, dem sparer man. Og det er jo noget, vi rigtigt kan øve os på i vores egne husholdninger og tilsvarende. Ikke? Så øve os på nogle af de vaner, som er gratis og glæder sig over det. Det er jo en kulturvending, vi kan se pible frem i det små. Men som kun får mere styrke, jo flere steder man bliver eksponeret for den. Og det er en interessant rejse. Og der tror jeg netop det, som du er inde på, Nadia, med partnerskab er rigtig vigtigt. Fordi rigtig meget af det, vi står og siger her, føles som en meget stor byrde overfor stramme budgetter og så videre for den enkelte chef eller medarbejder. Så det er noget med at finde, hvad er det for nogle alliancepartner, man kan lave noget af det her sammen med grønne nabofællesskaber, der er alle kommuner, eller lave det med Coop, eller med hvad hedder det, spejderne, eller fritidsklubberne, så man på den måde bliver et hop og et centrum for mange af dem, der gerne vil være med. Ja. Så kan meget ske, hvor nogen, der bygger relationerne, ikke er dem, der også har travlt med at skulle varetage biblioteket. Så der er masser af potentialer for bibliotekerne. Både på det her klimaområde, på verdensmålsområdet, på en masse andre områder, kan jeg høre. Det er bare med at komme i gang, faktisk. Så den bold lader vi være at spille videre til jer, der er her. Tak til jer, Rune. Tak til Nadia for jeres pointer og jeres indspil. Stor hånd til jer.